Jeg vil starte med at definere, hvad det er, vi skal bevise. Vi skal bevise følgende sætning, at den projicerede vektor BA er lig med vektor A prikket med vektor B over længden af vektor A anden gange med vektor A. Vi ved, at den projicerede vektor B af A, den er det samme som vektor A ganget med et tal, hvor den så bliver skaleret enten op eller ned. Så det her, det er, hvad vi vil starte vores bevis med. At finde ud af flere fakta om det her udsagn, så vi kan bevise det, så starter jeg med at tegne en skitse af, hvordan det kan se ud. For eksempel så har vi en vektor B og en vektor A. Og eftersom det er ligegyldigt, hvor i koordinatsystem vektorerne ligger, så sætter jeg så A her fra udgangspunktet fra vektor B. For at finde den projicerede vektor, vektor BA, så går jeg vinkelret fra vektor B ned på vektor A. Og denne her længde her er så den projicerede vektor B af A. Eftersom vi arbejder med vektorer, så skal vi så benytte vektoraddition, hvor man så ved, at denne her vinkel, eller den her projicerede vektor B af A, plus den lodrette streg, som vi kalder vektor C, de adderet med hinanden giver vektor B. Altså vi ved, at vektor BA plus vektor C er lig med vektor B. Vi fandt ud af før, at den projicerede vektor B af A er lig med t gange vektor A. Så derfor så indsætter vi det i stedet for værdien B af A. Så det bliver t gange vektor A plus C er lig med vektor B. Hvorefter at vi så ud fra det her udtryk isolerer C. Sådan så at det bliver C er lig med vektor C er lig med vektor B minus t gange vektor A. Så benytter vi så regnereglen, der hedder, at vektor A prikket med vektor B giver 0, hvis og kun hvis at vinklen mellem vektor A og vektor B er lig med 90 grader. Eftersom at det er gældende for vektor C og vektor A, at de står vinkelret på hinanden, så ved vi, at denne her regel, den gælder. For regnereglen, jeg viste lige før, så ved vi så, at vektor A prikket med vektor C er lig 0. Derfor så indsætter jeg så værdien for C ind i den her formel. Så den kommer til at hedde vektor A prikket med vektor B minus t prikket med vektor A er lig med 0. Nu vil jeg så prikke vektor A ind i den her parentes. Så den bliver vektor A prikket med vektor B minus vektor A gange t prikket med, som er lig med 0. Herefter så benytter jeg så regnereglen på denne her del af ligningen. En regneregel B på side 25, som hedder t gange ind i vektor A prikket med vektor B er det samme som vektor A prikket med t gange vektor B, som er det samme som vektor B gange med vektor A med eller vektor B prikket med vektor A gange t. Og der benytter jeg så på det her udsagn, så det kommer til at hedde stedet for vektor A prikket med t
gange vektor A, så bliver det så t gange med vektor A prikket med vektor A. Og så benytter jeg så en anden regneregel, som er med på side 25, der hedder vektor A prikket med vektor A er lig med længden af vektor A i n. Og den benytter jeg så hernede, og så indsætter jeg alt det her i formlen i stedet for. Så det her, det bliver så faktisk t prikket med længden af vektor A i anden, og det her udsagn indsætter jeg så heroppe. Eller denne her del af ligningen indsætter jeg så her. Herefter så benytter jeg bare de regneregler, vi kender. Så først så plusser jeg så med t gange længden af vektor A i anden på begge sider. Så det bliver vektor A prikket med vektor B er lig med t gange længden af vektor A i anden. Hvorefter at jeg dividerer med vektor A, længden af vektor A i anden på begge sider. Så det bliver vektor A prikket med vektor B over længden af vektor A i anden er lig med t, hvorefter at jeg så ganger igennem ganger på begge sider med vektor A, så at det bliver til vektor A prikket med vektor B over vektor A, længden af vektor A i anden prikket med vektor A er lig med t gange vektor A. Og eftersom at vi ved heroppe fra, at den projicerede vektor B af A er lig med t gange vektor A, så kan vi konkludere, at det her udsagn, det er lig med en projiceret vektor B, eller BA.